det lige skulle fikset. Det gode gamle hår og skæg. Det er godt nok noget siden, at jeg har været så hurtigt ved frisør igen. Men det er simpelthen så hyggeligt der. Og så tænkte jeg bare, at min bror han spurgte, han trængte godt nok også lige til at blive klippet igen. Mit hår det vokser åbenbart ikke så hurtigt. Men så spurgte han, om jeg havde lyst til at tage med dig ind igen. Og så tænkte jeg, for hyggens skyld, så kunne vi jo sagtens det. Så det var samme setup som sidst. Begge mine brødre og min far. Men denne her gang, der var der bare lidt flere fadøl involveret, er jeg nok nødt til lige at sige. Så nu tror jeg umiddelbart, at jeg lige skal prøve min fødselsdagsgave en gang til. Bare lige en halv time. Ej, det her det er lige til at holde til. Fuck, det er hyggeligt. Jeg må godt nok sige, jeg kommer godt nok til at drikke 2 fadøl, ikke også? Puha. Det kan man godt mærke. Godt, jeg ikke skal med i dag. Det er da godt nok helt utroligt. Jeg synes bare overhovedet ikke, jeg kan finde ro, selvom jeg ligger godt i hængekøjen. Det er også en lille smule koldt, fordi det blæser. Og så har jeg bare knaldende hovedpine nu. Det er altså vildt nok. Ja, altså, vi fik sådan 2 af de der Hoegaarden fadøl. Men jeg har selvfølgelig heller ikke prøvet at drikke en øl. Sådan, jo, måske sådan en lille dåse øl. Men sådan en rigtig fadøl har jeg vel ikke drukket en stor en af. I over et år eller sådan noget. Det er sgu ikke så tit, jeg kommer ud og får luftet ørerne mere. Satan, mand. Hold kæft. Hvad er du da? Vemmersveje. Ej, det er hyggeligt. Den er så kæmpestor, den her hængekøj her, så man kan faktisk lukke mig inde i den. Det er meget hyggeligt. men jeg er rastløs, kan jeg mærke. Jeg giver simpelthen ikke så let op. Jeg kunne altså godt lige bruge en time. Det tror jeg vil hjælpe gevaldigt på mit hoved. Jeg har da aldrig nogensinde prøvet at have tømmermænd timer inden, at man har drukket en fadøl. Jeg bliver gammel, kan jeg godt mærke. Alderen tynger sig på. Da man var ung, der kunne man dame drikke bajer. Ej, vi har jo slet ikke drukket altså særlig mange øl. Så hvad er det for noget, det her? Godnat, sagde Kirsten. Det gode ved det, det er, at når man er så voluminøst udfordret, som jeg er, så er det bare skide nemt, og så bliver man bare træt af at få lagt sig til rette i sådan en hængekøj her. Hold nu kæft. Så lykkedes det sgu. Jeg har vel sovet en anden time eller noget, tror jeg. Og klokken er halv 7 om aftenen nu. Og jeg fryser lidt, fordi solen den er gået væk. Og det blæser, så når det blæser her på hængekøjen, så blæser det ind under. Og den er sådan, altså der kan komme luft igennem, så det hjalp rigtig meget med tæppet foran, men så blev det dalen nemlig koldt under neden. Nå, jeg må hellere lige komme op. En af de ting, jeg synes, der er genialt ved den her hængekøje, det er, at i den ene ende, så selve posen, som hængekøjen den kommer i, den der er ligesom, posen er der ligesom et hul i, så det vil sige, at man kan lade den ligge i den ene ende. Og når man så er færdig med at bruge den, så kan man egentlig bare hænge hængekøjen af her i den anden ende, og så egentlig bare stoppe den ind her. Sådan.
Den der, den bliver altså ved med at sidde fast af en eller anden grund. Jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden det er. Og nu har jeg prøvet at drikke noget vand. Og så tænkte jeg, at aftenen her, det er faktisk begyndt at arte sig. Det var lige gråvejr, og så som om, at det ville begynde at regne, men så på en eller anden måde, så blev det godt vejr igen. Så nu vil jeg lige prøve at se, om jeg lige vil jeg lige bevæge mig lidt. Jeg har faktisk nået mit mål i dag. 5 kilometer. Men jeg tænkte, det gjorde ikke noget at gå en lille ekstra tur, bare lige for at se, om det kunne hjælpe på noget. Jeg har ikke hørt, at folk lige kom til skade af lige at gå en tur. Og så kunne jeg samtidig med også lige komme op i byen, fordi jeg har lovet at købe sådan en grill til min far. Sådan en lille minigrill der. Han var helt vild med den. Og de har dem stadigvæk på lager, så jeg skyndte mig lige at napse en. Og den ligger oppe i pakkeboksen heroppe, så nu vil jeg prøve. Det var faktisk lidt en stor dag, fordi det er en af de sjældne stunder, hvor der rent faktisk er ledigt i pakkeboksen, når man bestiller det. Og hvor man ikke får at vide, der er bare desværre ikke plads til din pakke i dag. Så du skal altså alligevel gå ind i brugsen og stå og vente. Det var den onde fløjt med en dejlig gåtur. Nu er solen også ved at gå ned. Jeg tror klokken er ved at være 9. Det hjalp lidt på hovedet, synes jeg. Så det er dejligt. Og ved du hvad? Så fik jeg ikke optaget mere den dag. Så i stedet for, så vil jeg slutte af med billeder her fra Kalø fra i tirsdags. Hvor der var dejligt vejr. Trods at det havde regnet hele dagen, så viste himlen altså fra den blå side af, da vi kom til aftenstid. Vi ses i en anden god video. Kan du have det godt? Hej hej.